Jeg begyndte at spille poker ved, at jeg startede med at få interesse for det igennem TV2 Zulu, der viste WPT. Jeg blev meget interesseret i det og fanget af de store beløber og det strategiske i det. Der var flere kammerater i 6. klasse, der også havde set det samme og også kunne spille nogenlunde. Jeg tror ikke, vi kendte reglerne helt. Brugte blyanter som chips, og så spillede vi og gætte os lidt frem til, hvilken hånd der var den bedste, tror jeg nogle gange. Da jeg startede med at spille, og jeg vidste, hvad det krævede at blive bedre og komme i højere stakes, der arbejdede jeg rigtig, rigtig hårdt. Så jeg synes ikke, på den front, jeg lavede mange fejl ved at for eksempel spille for meget og ikke studere nok. Jeg studerede rigtig meget. Måske spillede jeg for lidt dengang. Jeg spillede alt for højt for tidligt, og i stedet for at spille lavere og så også opbygge noget selvtillid, så var jeg ude og spille ret højt, og der er meget mere konkurrence, så helt klart tage det stille og roligt og tage en stakes ad gangen. Ikke? Det gik op for mig, at jeg kunne leve af det, da jeg kunne huske corona, den sådan ramte Danmark. Jeg begyndte at få masser af tid til poker, og begyndte at faktisk at lave nogle ret gode resultater i microstakes. Jeg kunne huske, at jeg vandt en $5.5 til $7.000, hvor der var 11-12.000 runners. En typisk arbejdsdag ser sådan her ud, hvor at jeg starter dagen bare med at hente min søn fra skole. Plejer at hente ham tidligt, tager ud og handler, og så venter jeg på min kone kommer hjem, og så plejer jeg at starte min session op ved 17-tiden. Og så begynder jeg at stille og roligt kigge på programmet, der er, og finde ud af, hvilke turneringer skal jeg spille, hvilken er der mest værdi i. Fordi noget af det, jeg har lavet af fejl før, det er også sådan at spille for mange borde. Jeg er i den unikke situation selvfølgelig, at jeg er staket af en anden, så det er jo lidt en form for uendelig rulle, man har, kan man næsten sige, medmindre backer synes ikke, at det er en god evig beslutning for ham. Online poker er super godt for alle pokerspillere. Det er en måde, man kan for eksempel kvalificere sig til VSOP Main, som danske spil også har givet mulighed for. Så det er en rigtig god måde at kunne leve af det ved at være derhjemme og faktisk have noget form for struktur, i stedet for at tage ud og rejse og spille live, som kan være meget hårdt og meget mere varianspræget end online. Mit største gevinst, det er i Vegas, hvor jeg blev nummer 3 i en turnering i $1.600 på Venetian til $180.000 cirka. Omkring 1,2 millioner dengang. Det var en fed oplevelse. Jeg havde ikke spillet særlig meget live der. Jeg havde kun været på en enkelt livestop inden sådan stort livestop som EPT, så kom jeg til Vegas der til sommeren der, og ender med at nå rigtig langt i min første turnering nogensinde i Vegas. Det var en øjenåbner for mig, fordi at den måde jeg spillede på, den måde jeg var tilstedeværende på, den måde jeg bare nød at være i momentet, og jeg var i en form for flow state i den turnering igennem 3-4 dage. Jeg kunne virkelig mærke, at jeg var der, hvor jeg skulle være mentalt, og det viser bare, at det er et mental game vildt meget, det her spil, fordi jeg spillede virkelig godt i den turnering, og jeg prøver stadig at opnå den flow state, og det er ikke noget, der bare kommer af sig selv. Der er flere ting, der skal gå op i en højere enhed. Og den kommer ikke, og dermed har vi en vinder af MPT 2024. Den spiller jeg helst vil spille imod, det er faktisk Jason Koon. Han er nok en af dem, jeg respekterer allerhøjst i gamet. Han har virkelig været i spillet i lang tid og lavet vildt mange gode resultater. Igen det her med, at jeg er konkurrencepræget. Jeg vil gerne prøve at spille mod de bedste. Det vil være sjovt at spille mod ham. Mest overvurderet hånd, det er helt klart 9-8 suited. Og grunden til det er, at når floppet siger dame knæk 10, og du har for eksempel kaldt det 3-bet, så er din modstander S-kongen en del af tiden, og så sker der det, at du kommer ind med en straight over straight situation, så 9-8 suited er meget overvurderet. Du vil hellere have 8-7 suited, 6-5 suited,
der ikke rigtig connecter med dine modstanders straights lige så meget. Så. Jeg har lavet nogle ret vilde hero calls, men ikke nogen, hvor jeg bare tænker, at det var det vildeste ever. Jeg har lavet nogle vilde hero folds, kan jeg huske faktisk, til DM i poker, hvor at jeg folder efter 10 sekunder et fuldt hus på riveren og viser den med meget høj selvtillid. Det er ikke noget, man lige gør, fordi man kan godt se dum ud. Men jeg viste, og min modstander var så flink at vise quads, så det var bare et spot, hvor jeg vidste, at min modstander aldrig ville have bluffs, og mod den sizing, jeg lavede, så tror jeg ikke, at han ville raise dårligere hænder. Så jeg viste den stolt frem næsten. Kunne godt have set dum ud, men ja. Poker generelt, det boomer lige nu. Altså live-pokeren, det går rigtig godt med live-pokeren. Danske spil og GG-poker, det bliver ved med at vokse. Så på den måde ser det jo rigtig godt ud. Der kommer flere spillere til, ser det ud til. Præmiepuljerne bliver større og større. Men samtidig så, som professionelle pokerspillere, så bliver niveauet også højere og højere. Og det er meget performance, det er, man skal optimere alt, for ellers så halter man bagud. Men jeg vil sige, at hvis man ikke skal nå de højeste stakes, så kan man sagtens være professionelle pokerspiller stadig og leve rigtig fint ud af det.